Danmark. Okay. Så gør man det, at man holder sit bomkort på scanneren. Nå, bomkortet. Ja, bare en af dem. Ja, okay. Så trykker man på start. Ja. Og så har man fundet ud af, hvilken af knapperne man skal trykke på. Men så trykker man på den der, eller den der, hvilken er, alt afhængig af, hvad den type det er. Ja. Trykker man på den. Ja. Og så skal man lige sikre sig, at der er åbent for Ja, for at lige den der låge, den kan trækkes tilbage. Ja. Så drejer man på den. Og når man trykker på den der, så går garageporten op. Okay. Og så skubber man kassetten ind. Så møder man måske en lille smule modstand. Og det skal man bare sørge for at få den presset helt ind. Det er lige der, hvor den skubber lågen til side ovenpå. Og så når man har det, og den mærker, nu står den som den skal, så går lågen til ned. Ej, pas ikke, så skal man lige trykke start, og så går lågen til ned. Nå. Og så kører den. Og så kører man. Okay.